Jeg vil gerne vise dig, hvordan du bruger en sprøjtepose. Som egentlig er sådan en pose her. Så du lukker op. Klipper et hul ned i bunden. Sådan. Og så kommer jeg en tyl ned i. Det er sådan en, jeg har her. Det er egentlig, så du kan lave nogle forskellige mønstre. Der findes nemlig rigtig mange forskellige tyller. Jeg kan fx godt lide den her. Ned med den. Sådan. Og så er det vigtigt, at du får godt fat omkring posen, så det ikke bare siger svup, når du kommer det fyldt ned i. Så er det bare op med skummet eller frosting eller hvad du nu har. Sådan der. Og så er det vigtige her, ja, når du så får det skum ned, at du lige lukker godt fast her i posen. Fordi hvis du ikke gør det, og du så presser, så ser det bare us ud over det hele. Det må det ikke. Så hold godt fast. Lige tvisten en gang. Altså, nogle gange så falder det ud, så man skal lige holde sådan med let hånd. Og så vil jeg pynte min lækre kære, jeg har herovre. Du kan pynte den på mange måder, men jeg vil lave sådan en fin lille rosette. Så lige ind i midten, og så kører jeg hele vejen rundt. Så lige ind i midten, og så kører jeg hele vejen rundt. Hvis du ikke har en sprøjtepose, så kan du sagtens bare bruge en frysepose. Og det er det samme, bare ned med en tyl, klip et hul, og så er du klar til at dekorere dine småkager.